Vi skulle have et QR-spørgsmål igen for mig. Sandt eller falsk spørgsmål. Den her fede due her, en skovslem. Den er rigtig, den flyver rigtig hurtigt mellem træerne. Og så var der nogle jæger, der sagde, at hvis man skudte den, så var der ritualen om, at så man holdt bagdelen hen mod sig selv, og så trykkede man, så der kom lort om på en. Er det sandt eller falsk?